Velkommen! Vi har valgt emnet UV-strålernes rejse, det vi på den måde kan finde ud af, eller vi vil finde ud af, hvad UV-stråler er og hvad de gør. Vi har valgt at lave en slags tidsrejse, hvor vi følger UV-strålerne hele vejen fra solen, hele vejen gennem ozonlaget, ned på jorden og ind i os mennesker. Vi håber, I kan lide det! Solen er stjernen i vores solsystem. Uden solen vil der ikke kunne leve noget som helst liv på jorden. Men selvom solen er meget vigtig for os mennesker, kan den også være farlig, hvis vi ikke passer godt nok på. Solens overflade er omkring 5.500 grader varm, og ved denne høje temperatur fordamper alt stof, bliver til gas og forsvinder ud i rummet. Heldigvis befinder vi os 150 millioner kilometer fra solen, og ved denne afstand er vi i stand til at nyde solens varme og udnytte den. Nogle grundstoffer frembringer en flammefarve eller udsender et lys, når grundstoffet kommer ind i en flamme. Flammens farve vil afhængigt af grundstoffet skifte sin farve. Ud fra hvilken farve flammen viser, kan man finde ud af, hvilket stof der er udsendt farven. Man vil derfor også kunne finde ud af, hvilke stoffer solen er opbygget af. Nu vil vi vise forsøg, hvor vi påviser 3 slags stoffer i en flamme. Vi starter med at tænde bunsenbrænderen. Stof nummer 1, kaliumklorid, puttes ned i den første skål. Stof nummer 4, natriumsulfat, puttes ned i den anden skål. Stof nummer 10, lithiumsulfat, puttes ned i den tredje skål. Nu hældes der lidt vand ned i skålene, så stoffet bliver opløst. Nu tager vi en træpind ned i det opløste kaliumklorid og holder den ind over flammen. Flammen bliver lysviolet. Og den bliver helt lysviolet. Hvilket betyder, at der er kaliumklorid i. Nu gøres der det samme ved det opløste natriumsulfat. Flammen bliver stærkt gul, hvilket betyder, at der er natriumsulfat i. Det samme gøres ved det opløste lithiumsulfat. Flammen bliver mørkrød, hvilket vil sige, at der er lithiumsulfat i. Nu vil vi vise en video, som Storene har lavet, hvor de laver et forsøg, hvor de viser UV-strålers kraft og eksistens. Så kommer sollyset her ind igennem prismet her og kommer ind i vores mørke hule. Så skulle altså gerne ske ting og sager. Så skulle sollyset gerne blive delt op i de ting, det består af. Og så kan vi altså se, hvad det er. Nu skal vi lige have det sat op. Nu sidder prismet heroppe rigtigt. Og nu kommer solen altså ind igennem prismet her. Det hvide sollys og bliver splittet op og kommer herover på pladen. Og herover der er det blevet delt op, hvor man kan se hernede i bunden, der er det røde lys, så er der noget gul og noget blåt og sådan noget violet her. Men ovenover, hvor ikke vi kan se noget mere, der ligger det ultraviolette lys, UV-lys, og det er det, der er interessant, for det er også det, der går ind og går vores hud rød. Solens lys består altså af flere forskellige ting. Der er dels det i midten, det er det, vi kan se som farver. Og nede under det, der ligger det, man kalder det infrarøde lys. Det kan vi ikke se, men til gengæld kan vi mærke det. Det er det, der gør huden varm på en dejlig sommerdag. Ovenover det, vi kan se, der ligger UV-lyset. Det er det, vi hverken kan mærke eller kan se. Det er det, som skader huden, og som vi først opdager, når vi har fået for meget af det. Og hvis vi får for meget, så er det, at vi bliver røde og har fået en solskoldning. Her der har jeg nogle perler, der er fuldstændig hvide lige nu. Nogle helt specielle nogle UV-perler. Og de skulle gerne reagere, når der kommer UV-lys på dem. Så jeg prøver at holde dem op her i toppen af farverne her. Heroppe, hvor det ultraviolette lys ligger, altså det usynlige lys, vi ikke kan se. Prøv at se, nu begynder perlerne altså at skifte farve. Stille og roligt, så går de fra at være hvide og til at få forskellige farver. Og det er altså på grund af det her UV-lys. Det er nogle helt specielle perler, der netop tager farve, når de får UV-stråling. Her, der har vi nogle perler, der altså ikke har fået UV-lys. Det er først, når perlerne bliver holdt herover, der hvor UV-lyset rammer, som prismen har splittet op, så begynder de altså at få alle mulige forskellige fine farver, de her perler. Herinde, der kunne vi altså vise, hvad solens lys består af. Både at der var nogle forskellige farver, som vi kunne se, så var der noget, vi kun kunne mærke, og så var der noget, vi hverken kunne mærke eller se. UV-lyset, det er der altså også går ind på vores hud. Når man får for meget UV-lys på huden, så er det, den bliver rød, og man bliver solskoldet. Vi kan lige prøve at vise, hvorfor det er, man skal bruge solcreme. Så er en flot perler her. De har allerede fået godt med UV-lys, men jeg ser, de er helt farvede. Og man en lille bitte smule solcreme på glaspladen her, og smører det godt ud. Så lægger jeg 2 bunker UV-perler hernede. Nu er der solcreme på glaspladen. Den lægger vi over den ene bunke perler her, og tager vi en glasplade og lægger herover, hvor der bare ikke er noget solcreme på. Sådan der. Så venter vi lige et øjeblik. Fordi nu kommer der UV-lyset herned og rammer det. Og så skulle der solcremen gerne filtrere noget af det her UV-lys fra, så ikke det alt sammen kommer ned til perlerne. Og når perlerne ikke får lige så meget UV-lys på grund af solcremen, så skulle de gerne begynde at blive blege igen, så vi kan se en farveforskel
på de perler, der ligger under solcreme, og dem, der ikke har noget solcreme på. Nu har de ligget her et øjeblik. Sådan her. Prøv at se. Sådan. Man kan tydeligt se, at dem herovre, de er mere blege end dem, der har ligget direkte her i sollyset. Og nu der begynder det at forsvinde igen, fordi de tager altså super hurtigt farve op. Solcreme tager altså ikke alt UV-lyset, men det tager altså en god del af det og fjerner det værste, så man er nogenlunde beskyttet. Sådan så ens hud forhåbentlig ikke bliver rød. Solen udsender forskellige former for UV-stråling. UV-stråler består af 3 slags stråler: UVA, UVB og UVC. Strålerne har forskellige bølgelængder. Dem med kort bølgelængde er de mest energirige. Nogle er usynlige, mens andre er synlige. De farlige er de usynlige stråler, som for eksempel infrarødstråling eller IR-stråling, eller ultravioletstråling, UV-stråling. Disse 2 stråler har kort bølgelængde. Det er ikke alle solens stråler, som trænger igennem ozonlaget. UVC og UVB bliver optaget i en kemisk proces i stratosfæren, hvor ilt, O2, bliver til ozon, O3, som bliver til ilt igen. UVA-strålerne når ned til jorden, og det gør nogle af UVB-strålerne også. Nu vil jeg snakke lidt om ozonlaget. Ozon er en af de forskellige luftarter, som jordens atmosfære består af. Atmosfæren består af 3 lag: troposfæren, stratosfæren og mesosfæren. Troposfæren befinder sig fra 0 til 15 km over jordens overflade. Stratosfæren ligger mellem 15 til 50 km over overfladen. Og over 50 km fra jordens overflade befinder mesosfæren sig. Den største mængde ozon befinder sig i stratosfæren. Ozonlaget absorberer den farlige, kortbølgede ultraviolette stråling fra solen. Strålerne kan skade planter og dyr. Ozonlaget er derfor vigtigt for livet på jorden. Det har vist sig i observationer, at i perioder, hvor ozonlaget er nedbrudt, stiger den ultraviolette stråling ved jordens overflade. Det kan medføre øjenskade, en reduceret plantevækst på landjorden, reduceret dyreliv i havet, hyppigere forekomst af hudkræft og en svækkelse af immunsystemet hos mennesker og dyr. Tykkelsen på ozonlaget varierer naturligt i løbet af et år, men dog er tykkelsen på ozonlaget generelt blevet 3% tyndere over det meste af jorden i perioden 1964 til 1998. Det har målinger vist. Nogle steder er der snakker om huller i ozonlaget, f.eks. over Nordpolen. Over Sydpolen står det generelt også slemt til. Her er der i vintermåneder målt op til 75% reduceret i ozonlaget, hvilket er skræmmende højt tal. I tænker sikkert, okay, hvordan dannes ozonlaget så? Ozon dannes i atmosfæren, når kortbølgede ultraviolette lys fra solen får iltmolekyler til at dele sig til iltatomer, som derefter genforener sig med ilt til ozon. Ozon dannes og nedbrydes naturligt ved solens stråling. Den naturlige dannelse og nedbrydning af ozon var før i tiden i ligevægt. Solen udsender mange stråler. Mange flere end vi kan se. Solen sender blandt andet energirige ultraviolette stråler, som er usynlige. De hedder tilsammen UV-stråler. Da de ultraviolette stråler er gennemsigtige, er de mere energirige end de synlige stråler. Stråler har forskellige bølgelængde. Jo kortere bølger, des mere energi har de med sig. Solens UV-stråler kan deles op i 3, efter strålingens energiniveau: UVA, UVB og UVC. Svækkelse af stråling. Alfa, beta og gamma er de 3 almindeligste former for radioaktivitet. Alfa er en heliumkerne, som er den langsomme og tykke. Beta er en elektron, som bevæger sig med en medium hastighed. Gamma er elektromagnetiske bølger med en meget kort bølgelængde. Nu vil vi vise et forsøg, hvor vi påviser, hvor kraftige de forskellige stråler er, og hvordan man kan forsøge at bremse dem. Alfastrålen sættes på plads. Målerens tal stiger, fordi der udsendes en masse stråling fra alfastrålen. Men bare ved et stykke papir kan en del af strålerne blive bremset. Ved bly kan alfastrålen ikke bryde igennem, og strålerne stoppes helt. Betastrålen sættes på plads. Målerens tal stiger, da beta er kraftigere og har kort bølgelængde. Ved papir stopper strålerne ikke specielt meget, men ved bly
er det kun få, som bryder igennem. Gamma sættes på plads. Her kan I se, at målerens tal er høje. Ved papir ryger strålerne lige igennem. Og med bly kan gamma stadig ikke stoppes, da gamma er stærkere end alfa og beta, altså har en meget, meget kort bølgelængde. Nu vil jeg tale lidt om magnetfeltets betydning for jorden. Man mener, at jordens magnetfelt er en af grundene til, at liv kunne udvikle sig. Grunden til dette er, at magnetfeltet beskytter os mod de mange ladede partikler, altså ioner og elektroner, som solen konstant skyder imod os. Altså, det fungerer som et slags skjold rundt om hele jorden. Faktisk kommer nordlys, eller polarlys, fra de partikler, som fanges i magnetfeltet omkring de to poler, altså nord- og sydpolen. Som vi også tidligere har nævnt, kan mennesker, dyr eller andre levende organismer, som er udsat for stråling, udvikle sygdomme eller mutere. Dette betyder, at organismernes gener eller arvemateriale begynder at ændre sig. Dog betegner nogen dette som evolution, altså en naturlig udvikling af organismen, hvor den tilpasser sig sine omgivelser. Og faktisk mener forskere, at de levende organismer har muteret eller ændret sig hurtigere i perioder, hvor magnetfeltet var svagt. Magnetfeltet omkring en stangmagnet. Jordens magnetfelt minder meget om magnetfeltet omkring en stangmagnet. Stangmagneten er stærkest i polerne, hvor der dannes ringe rundt om stangmagneten. Jordens magnetfelt består også af ringe rundt om jorden. I dette forsøg vil vi vise magnetfeltet omkring en stangmagnet. En stangmagnet lægges under et stykke papir. Jernspåner drysses ud over papiret, og som I kan se, bliver der dannet en ring af jernspåner i midten af papiret. Der er flest jernspåner ved nord- og sydpolerne. Det er fordi, at solens stråler slipper lettere igennem ved polerne. Albedo og drivhuseffekten. Når solens stråler kommer ind til jorden gennem ozonlaget og kastes tilbage, kaldes det albedo. Altså albedo måles på intensiteten i det lys, der kastes tilbage fra jorden, alt efter om strålerne, altså lyset, har ramt en lys eller en mørk overflade. Det måles i procenter, alt efter hvor meget lys, der er blevet kastet tilbage igen. For eksempel har nyfalden sne en albedo på 90%, eftersom at det er friskt og klart, og derfor reflekterer godt, imens at vandoverflader har en albedo på 10% oftest. Dog er procenten højere ved en lav solhøjde, altså alt efter hvor solen står på himlen. En effekt albedo kan have på jorden er at bidrage til global opvarmning. Jo varmere jorden bliver, og jo større drivhuseffekten er, desto mere is smelter. Det vil sige, at der er mindre reflekterende overflade, som kan kaste lyset tilbage. Hvis lys- og varmestrålerne ikke kan kastes tilbage fra jorden, bliver de der og varmer dermed jorden mere op. Drivhuseffekten betyder i korte træk, at den varmeenergi og de solstråler, som kommer ned på jorden og kastes tilbage igen ud mod rummet, stoppes på grund af drivhusgasserne og mængden af CO2 i atmosfæren. Og dermed varmer det jorden op, da de ikke kan slippe ud. Altså, lyset kan godt komme igennem både atmosfæren og gasserne, men varmestrålerne kan ikke slippe igennem drivhusgasserne. Drivhusgasserne er mest CO2 og metan. De bliver derfor nede på jorden og kastes frem og tilbage, hvor de dermed varmer jorden op. Solen, den stråler, kommer med en masse fordele, men desværre også med en hel masse konsekvenser, mest fra de berygtede UV-stråler. Nogle af disse konsekvenser består af hudkræft, ældning og blindhed, bare for at nævne et par stykker. Der findes 3 forskellige typer i UV-stråling. A, B og C. Ud af disse 3 typer er C, eller UVC som det hedder, den mest energiske type, og dermed også den farligste. Heldigvis for os mennesker forhindrer ozonlaget UVC-strålerne fra at komme lige så kraftigt ned på jorden. Dog vil det også sige, at jo flere huller, der kommer i ozonlaget, desto flere af de farlige UVC-stråler vil ramme os. UVA og UVB-strålerne er ikke helt lige så farlige, og det er dem, der giver os den gyldne farve, som så mange danskere stræber efter og drømmer om. Desværre er de begge skyld i hudkræft. Vi er i princippet aldrig beskyttet mod solens UV-stråler. Selvom man skulle tro, at reglen om solcreme kun tæller om sommeren og i tidsrummet 12-16, passer det overhovedet ikke.
Vi bliver konstant ramt af UV-stråler, lige så snart vi bevæger os udenfor. Der sker en masse ting i vores hudceller, hver gang vi bliver skoldet. Nogle af dem reparerer sig selv og deres DNA, nogle af dem dør, og nogle kan ikke komme af med de ødelagte celler og DNA'et. Dem, der ikke kan skille sig af med de ødelagte celler og DNA'et, kan til sidst blive til kræftceller. Derudover kan der også ske skader uden på kroppen. Dette skyldes, at solen ælder vores hud, hvilket vil sige, at huden får rynker, linjer og begynder at hænge. Det kan også begynde at blive ro og tørt, og betegnes ofte som læderhud. Dette har konsekvenser for både sol og solarium. Udover de førnævnte sygdomme er der blindhed. Det kommer fra grå stær, som er den hyppigste årsag til blindhed i hele verden, og sollys øger risikoen for at få det. Grå stær kendetegnes ved et tåget område på øjets linse, som forhindrer lyset i at komme igennem linsen. Faktisk har forskere bevist, at mennesker, som er meget udsat for sollys, har 4 gange så stor risiko for at få grå stær end andre. Og selvom mange mennesker ikke tænker over det eller ved det, er det ikke kun vigtigt at beskytte øjnene i sommertiden. Det kan faktisk være lige så vigtigt at beskytte øjnene i vinterperioden, om der så er sol eller ej, hvis der er sne eller is, som reflekterer sol- og UV-stråler. Dette kan nemlig forårsage sneblindhed, og det er præcis derfor, det er så vigtigt at bruge solbriller, når det sner, som solen skinner. I denne periode, hvor vi har arbejdet med UV-stråler, er vi blevet mere bevidste om konsekvenserne. Vi ved nu, at det er et rigtig alvorligt emne, vi har med at gøre, og at folk skal forstå følgerne, hvis man ikke er forsigtig. Vi har talt om nogle løsninger på det her problem med, at der er mange, der går rundt med en uvidenhed om de her UV-stråler, og er derfor kommet frem til, at man for eksempel kunne undervise om det i skolen. For ja, Kræftens Bekæmpelse, Nivea og en hel masse andre har lavet en masse rigtig fine kampagner om, hvor vigtig solcremen er, men det er ikke altid, at beskeden ordentligt trænger ind. For at forbedre det kræver det, at vi hører om det fra vi er helt små og lærer om alvoren ved UV-stråler. Tak Så det er så med.